Nå ja, hej. Velkommen til Medie. Her på Medie har vi mega travlt hele tiden. Og samtidig så møder der bare ikke nok elever ind til, at vi kan nå at lave arbejdet færdigt. Men så har vi heldigvis fundet en effektiv metode, hvor vi kan nå det hele på. Nå har vi ikke flere på arbejde i dag. Andreas, jeg har brug for, at du lige får lavet den der flyer færdig. Og så skal vi have lavet en plakat. Og så skal jeg også lave noget logodesign. Samme firma. De kommer om en halv time, 10 minutter til det. Jeg er ked af det, men du må arbejde hurtigt, ikke? Jeg har en plan. Udover at vi har mega travlt, så er der også samtidig nogle elever, der har vildt svært ved at møde til tiden. Men de kommer altid hurtigt, hvis jeg ringer. Gudskelov. Så er jeg her, Jimmy. Vi arbejder altid meget seriøst. Vi har en fast produktion af f.eks. t-shirt-tryks, og dem står Kenny tit for, mens de andre arbejder hårdt ude foran computeren. Vi sidder rigtig tit foran computeren, og det er meget stillesiddende arbejde. Så for at få rørt os lidt og få gang i blodomløbet, så træner vi ude i Studie 82 sammen med musik og sosu. Uden mad og drik, der duer helten simpelthen ikke. Så derfor så spiser vi fast hver dag op i kantinen, og det gør vi sammen. Det er mega hyggeligt. Alle elsker det. Jeg håber, det har givet jer et lille indblik i, hvor fedt vi har det her på Medie. Vi ses. Hej hej.